Vi har en sidste optræden. Julie? Lige siden min mor døde, har alle gået og ventet på, at jeg skulle knække. Jeg kan ikke mere. Jeg er ked af det, mor. Hvordan er vi kommet her tilbage? Men tag det roligt. Du ligner en, der har set et spøgelse. Hvem er I? Og hvad laver I i min mors studie? Vi er bare tre spøgelser, og vi er virkelig glade for at være hjemme. Det er bare for sært. Du har evnen til at bevæge folk. Det er en gave, ingen musikere ville takke nej til. Jeg tror, det her er mit kald. Det er god. Med en ny forsanger kan bandet blive legendarisk. Så vil du være med i bandet? Tag din guitar. Vi skal nå en masse. Giv den op for Julie og Fantomerne! Hvorfor har du holdt de der søde drenge hemmelige? De er spøgelser, og når vi spiller sammen, kan folk se. Pludselig dukker hun uanmeldt op med sit lille hologramshow. Hvad skete der? Vi skal have løst vores løse ender, så vi kan krydse over. Jeg foreslår, at I tager imod mit tilbud, fordi tiden den går. Jeg har ikke meget tid. Jeg kan ikke gøre det uden dig. Alle kan se, hvordan du ser på hende, når du synger. I er også helt fantastiske at se på, når I synger duetter. Vi ved begge to, hvordan det føles at miste vores mor. Vi blev bragt sammen med en grund for at hjælpe hinanden. Hvad venter du på? Det er nu! Får jeg nogensinde lov til at møde drengene?